Det vi skal bevise nu, er, at vi skal finde, at y er en løsning til y-mærke lige med k gange y. Vi starter med at trække kaniner på hatten og få funktionen z er lige med y gange e opløftet minus kt. Den vil vi differentiere, og for at gøre det, skal vi lave et differentieringsprodukt. Det går ud på, at man starter med at differentiere den første del, og ikke den anden del, og derefter plusse på, hvor man gør det modsatte, altså ikke differentiere den første del, men i stedet den anden del. Det kommer til at se således ud, at z mærke er lige med y-mærke gange e opløftet minus kt plus y gange minus k gange e opløftet i minus kt. For så at fjerne y-mærke, og i stedet for at få indsat y, bruger vi det, vi har fået angivet heroppe, at y-mærke er lige med k gange y, og vi vil også gerne af med parentesen, som er minus, og det gør vi så ved at sætte et minus der ved plus i stedet for. Det kommer derfor til at se således ud, at k gange y gange e opløftet minus kt minus y gange k gange e opløftet i minus kt. Som vi kan se, vil y gå ud med y, k vil gå ud med k, og e opløftet i minus kt vil gå ud med e opløftet i minus kt, altså at det er lige med 0. Det vil altså sige, at sæt mærke af t vil være lige med 0. Hvis det er lige med 0, gælder der, at z af t skal være lige med en konstant. Hvis z af t skal være lige med en konstant, vil det altså sige, at det deroppe også vil være lige med en konstant. Altså, at y gange e opløftet minus kt er lige med c. Det vi ville finde, var jo y som løsning til y-mærke lige med k gange y, og altså vil vi gerne have isoleret y i den her ligning. Det gør vi så ved at have e opløftet minus kt om på modsat side, men inden vi gør det, gør vi det nemmere for os selv ved at omskrive det. Så det bliver til y gange 1 divideret med e i kt lige med c. For så at få det over på den anden side, skal vi gange det på. Altså vil der komme til at stå y lige med c gange e opløftet i kt. Derved har vi så bestemt y.